Schultz og Larsens historie går tilbage til 1889, hvor det hele begyndte i Otterup på Fyn. Vi skal besøge fabrikken, hvor ejer Morten Krog vil vise og forklare, hvordan en Schultz og Larsen jagtriffel fremstilles. Rigtig god fornøjelse. Jamen, Schultz og Larsen er oprindeligt fra Otterup på Fyn. Man startede med at lave sportsskyttevåben. Senere hen gik man over og lavede jagtvåben og brugte egentlig den store kvalitet og præcision, man havde dyrket på sportsskyttedelen og overført den til jagtvåben. I dag har vi så fået nye produktionslokaler tæt på Skanderborg og har egentlig opdateret hele fabrikken til nye standarder, men har holdt ved konceptet med de håndskårne piber, der giver den øgede præcision på en jagtrifle. Alle Schultz Larsen rifler produceres in-house på vores fabrik i Danmark. Alle komponenter, metalkomponenter i riflen, er produceret af os selv. Alle ståltyper og metoder at lave det på er noget, vi selv har grundlagt til den produktion, vi har i dag. Og det gør, at vi har et temmelig unikt produkt, i og med, at vi ikke bruger underleverandør af nogen art. Komponenterne er uhyre ens i en meget, meget høj kvalitet. Komponenterne, alt det, man ikke kan se. Altså, det er jo så svært med en riffel. Det er jo alt det, du ikke kan se, som gør noget, det fungerer godt. Ja. Altså, det er jo rigtig svært, altså faktisk. Altså, tre rifler, der står ved siden af hinanden, altså, du går hen og tager fat i den. Det er først, når du begynder at mærke på bundstykket. Hov, den her, den kører godt. Og så tager du fat i en anden, der klasker. Og der var en forskel. Ja. Så noget som riffelpiben, når den står der sort, det kunne være lavet af hvem som helst. Ja. Det er jo først, når du får den ud på skiven, at du virkelig kan se den forskel, der viser sig, når du begynder at skyde. Når du begynder at skyde med forskellige typer ammunition, når du begynder at drille riflen, der viser alle de små detaljer sig. Hvordan laver man en riffel? Du starter med at have en idé om, og en filosofi om, hvad er det for en riffel, du vil lave? Hvad skal den her riffel opfylde af krav? Hvad er det, som man har lyst til at lave? Der er ingen tvivl om, inden man går i gang med at designe en riffel, der kigger man på en hel masse faktorer, der siger, er der overhovedet berettigelse for den her riffel? I det sidste nye tilfælde af vores produktion af Legacy-rifflen, der var analysen, at jeg godt kunne tænke mig en lille riffel, til min søn, som skulle konfirmeres. Han skulle prøve at skyde. Og der bliver det bare sådan en krympeting, hvor man tænker, alle de steder, hvor man kan lave tingene mindre og lettere, der prøver man på at gøre det. Undervejs i processen, hvor vi havde de første prototyper klar, jamen der kommer der jo selvfølgelig ældre mennesker forbi, og det første, de gør, de tager fat i riflen og tænker, hold da op, det er lige nøjagtigt den pyrsriffel. Jeg har let efter hele mit liv. Kan den også ramme? Og siger, så er det kun at lade det komme an på en prøve. Og så satte vi egentlig produktionen af Legacy-riflen i gang. Og det viser sig, at Legacy-riflen er en meget, meget lille lås, men er helt forrygende præcisionsmæssigt. Der er en hel masse ting, der bliver svært, når du laver alting småt. Der er en hel masse ting, som skal være bedre end normalt for at være godt. Og det har vi virkelig ramt med Legacy-riflen. De folk, der har dem, er rigtig glade for dem. Det er en lækker pyrsriffel. Du er meget mere fri, når du er på jagt. Du har et overskud til at kunne fokusere på jagtsituationen, i stedet for på grej-situationen, hvor på en færdig riffel kan du få den helt ned til 3 kilo. Det betyder meget, at de 2 kilo, dem kan du bruge på fokus, i stedet for på, at du skal rende rundt og belaste din ryg med det. Det mest anonyme på en riffel, det er jo riffelpiben. Når den står på hylden, så er den sort at se på, og de ligner hinanden alle sammen. Når man begynder at skyde med en riffel, så viser det sig ret hurtigt, hvilken type riffelpib man har fat i. Jeg kan rigtig godt lide som skytte, at man tager sin riffel, går ud og skyder med den. Så skyder den godt, det er én ting, men at den også skyder godt med forskellige typer ammunition, gør egentlig, at man har med en riffel at gøre, der er fejlfri. I den grad, ting nu kan laves fejlfrit. Herigennem der er vi i gang med at bore vores hul. Vi har
centrere det pibeemne op, som i forvejen har gennemgået nogle forskellige processer. Man har drejet den i en grov profil, så har man haft den omkring afspænding, det vil sige varmet den op til 570 grader i en beskyttelsesgasovn. Og eventuelle spændinger så er blevet frigivet fra stålet. Så kontrollerer vi dem, om de er i orden. Nu se. Og den her, den skal så hen og slibes og drejes om igen. Her kan vi se, at den er blevet skæv. Og det vil sige, at man har frigivet spændingerne og opnået lige præcis det resultat, man gerne vil. Nu har man så emnet op at rotere her, og det løber med 3000 omdrejninger i minuttet. Og det skal være relativt lige. Det hænger jo på konuser i hver ende, så det er jo frit flydende. Her igennem har du så et bord, som er et pibebord, hvor at spånderne skyldes ud igennem rillen, I kan se her. Og den står lige så stille og roligt og trækker sig igennem løbet. Hvad tager det at bore igennem sådan en pibe? Cirka 20 minutter. Nu har løbet, som blev boret derude, det har så været ude igennem drejeafdelingen og blevet drejet den ønskede profil, man gerne vil have det. Centreret omkring hullet. Så skal vi have blanket det borehul, som vi lavede over i den første proces. Det vil sige, at vi skal have taget alle de boreringe, som boret har lavet. Og til det der bruger vi en rival, hvor vi kører olie med højt tryk igennem. Vi ser. Nu starter pumpen. Nu begynder den at køre olietryk igennem pipen. Og så begynder vi at accelerere den op. Den starter uden for pipeemnet og lige så stille går i indgreb. Og den øger så hastigheden og kører på sit maksimum nu. Og her fjerner vi cirka en tiendedel millimeter. Altså ringene, som bordet har lavet. Lige om lidt vil I kunne høre, at der kommer olie ud her. Så stopper vi maskinen. Kan I se, nu kommer olien hernede. Og det vil sige, nu er vi igennem. Og et flot og blankt løb indvendigt. Her der har vi processen med, hvor vi skraber eller skærer riffelgangene ud. Riffelbænken er bygget op. Så her igennem der har man en sinus lineal. Det er den her slede, der afgør stigningen på riffelpipen. Og ved at flytte den frem og tilbage her, laver man henholdsvis en kortere eller en længere stigning. Når man taler om en stigning i en riffelpipe, så er det hvor langt et stykke den tager om at bevæge sig en omgang. Som I kan se herinde, så kommer der meget, meget fint ståluld med ud. Det er det materiale, som vi skærer ud af riffelpipen. Og man tager cirka en 10.000-del materiale ud i dybden, hver gang man kører frem og tilbage. Riffelknivene skærer på begge sider, det vil sige, du har et lidt andet forhold imellem begge dybder. Så roterer pipen afhængig af, hvor mange felter der er inde i den enkelte riffelpipe. Det er kaliberafhængigt. Jeg har en kolbe her, så I kan se,
hvordan riffelknivene ser ud. Her i, der har du riffelkniven. Her har du kilen. Jo længere den bliver banket i, jo mere vokser målet for knivene. Den pipe, vi ser nu, den er ved at være færdig. Og det vil sige, at man har pillet tilspændingen af riffelbænken. Det vil sige, at nu står den og kører i sit eget spor igen og igen og igen de næste 20 minutter. For man er sikker på, at den har det samme mål hele vejen igennem riffelpipen. Hvor lang tid tager det at skære sådan en pipe? Jamen det tager cirka en time og et kvarter at lave lige nøjagtigt den proces her. Og når man snakker et helt færdigt pipe, er vi måske oppe i 2,5 times produktionstid på en riffelpipe. På den måde, vi producerer på. Hvor gammel er den her maskine? Den er 100 år gammel. 100 år gammel. Det, der ikke er 100 år gammel, det er værktøjerne. Værktøjerne er det, der laver bearbejdningen. Maskinen er bare det, der stiller rammerne op for værktøjet. Men ja, de laver nye rekorder hver eneste år. Er der andre steder i verden, man producerer riffelpiber sådan her? Ja, der er mange producenter i USA af specialriffelpiber. Jeg tror, man er rimelig enig om, at metoden at producere en riffelpibe på, det er den langsomste. Det kan man ikke diskutere. Jeg tror heller ikke, der er så mange, der vil diskutere, om det også er den bedste måde at producere en riffelpibe på. Fordi hvis det kører, og det kører godt det her, så får du nogle riffelpiber, der skyder meget, meget præcis, når du er færdig. Du har mulighed for at køre i nogle stålkvaliteter, som er hårdere end det, du kører i, når du producerer på andre måder. Og det vil sige, at du har mere at bide i dit stål. Altså, du får bare et stærkere stål, og det giver en forøget levetid. Den måde, man kan sige, at der er mange processer i det på, men det, man kan sige med en riffelpipe, der er skåren, det er jo, at hvis alting har forløbet planmæssigt, så den sidste proces vil afsløre alle fejl. Det er der, hvor vi laver en afstøbning af hver enkelt pipe. Og det gør, at man kan følge, om stigningen er konstant, og målene indeni er ens i begge ender. Men der kommer vi til senere hen i processen. Først lavede vi hullet, så justerede vi hullet på mål og fjernede boreringene derovre. Så riflede vi pipen indvendigt og satte de dybder på riflegangene i, vi gerne ville have. Og nu der justerer vi så det færdige mål. Som I kan se, så foregår det her meget mere langsomt, meget mere gelinde. Og her kører vi simpelthen lange rivaler i oven på riflefelterne. Nu justerer vi den på det mål, vi gerne vil have. Og her er kunsten jo at komme så tæt på færdig mål som muligt, sådan at rivalerne skal lave så lidt som muligt til det færdige mål. Færdigdrejet udvendigt. Der er lavet lyddæmpergevind på mundingen. Og der er lavet knaster, som pipen eller bundstykket går ind og låser i her. Jamen bundstykket er på fuldstændig samme måde. Man har en klodsjern, borer hullerne igennem, lægger knastpladerne ud. Afhængig af model laver man så stilk, hvor man lodder grebet på. Andre laver man med en skubifunktion, som låses af slagstiften, som man ikke kan tage håndtaget af. Men udgangspunktet er en klods stål
og en masse bearbejdningstid på maskinen. Her ligger emnestængerne, den laver til bundstykker. Og der er til 7 på en stang. Når den har lavet de 7, der er på den stang, den har inde nu, så trækker den selv en ny stang frem. Så umiddelbart der er der til 28 bundstykker i de 4 stænger, der ligger der. Og der ligger så 100 stænger dernede mere at gå i gang med. Så vi kører typisk sådan en serie på en 700-800 bundstykker. Den her, skulle vi sige, demmene frem, er i gang med at lave boringsfunktionerne igennem det, altså lave plads til slagstift og den slags igennem nu. Og det er det, den er indgrebet med nu. Hun er ved at bore det tynde hul, som går næsten helt ud til enden af slagstiften. Nu har den netop lavet en dummy-kontrol på, om det forrige emne er slukket af. Og gør sig klar til at bearbejde sit næste emne. Og nu har vi sat hastigheden lidt ned på det. Men lige nu er den ved at bladre og tage sit værktøj, den skal bruge på at trække frem. Og hvad laver I her? Hvad laver I alle? Her der laves det emne, vi er ved at lave lige nu. Det er jo en bundstykke krop, ligesom den her. Ja. Det har vi set før. Det ligner den, jeg har i riflen. Det er, den passer ikke i, men det kunne den godt have gjort. Jamen, vi starter med at få nogle aluminiumstænger hjem. Og så bearbejder vi dem ud, altså i en CNC-drejebænke, hvor vi både har fræser og roterende værktøjer og drejerevolver på. Og så kører den stænger ind i den ene ende, og ud falder der lyddæmper dele, som der så bliver færdigbehandlet, alloxeret og så til sidst samlet. Så processen er egentlig relativt simpel. Det, der er vigtigt, det er, at alle delene bliver kontrolleret, at alle delene er ens, og at de er lige. Det er egentlig grundlæggende for, når man skal producere en lyddæmper. Så nu har vi egentlig gjort det, at vi har taget sådan en mundingsbremseenhed her, som er fræst ud i stål og overfladebehandlet, så den er gjort rustbestandig. Som I kan se, der er der 2 porttyper her. En, der er skråstillet, og en, der er lige. Den første er skråstillet for at påspænde, bruge mundingsflammegassen til at påspænde lyddæmperen. Altså, så chancen for, at den skyder sig løs, er mindre. Stiller man begge spor skrå, så bliver lyddæmperen meget, meget svær at få af. Så vi er nødt til at lave kompromis. Det, som er vigtigt i den her, det er, at det hele er symmetrisk. Det vil sige, at gassen den bliver tappet ens hele vejen rundt om kuglen. Det gør, at der er meget større chance for, at lyddæmperen den skyder nogenlunde lige sådan, eller riflen skyder nogenlunde lige sådan, med og uden lyddæmper. Der vil som oftest være en forskel. Det ønskværdige er et par centimeter i højden på 100 meter, at den vil skyde normalt højere uden lyddæmper. Det er meget svært at sige. Det afhænger af, hvordan riflen er lavet også. Men vi gør alt, hvad vi kan, for at lyddæmperen i hvert fald ikke skal influere på, at det er det, der skal gøre det, at de skyder meget forskelligt. Det, der er meget, meget vigtigt med alle komponenterne til sådan en lyddæmper, det er, at det er lige. Hvis lyddæmper ikke er lige, så vil kuglen kunne komme ud og ramme den indvendigt. Og det er der ikke nogen lyddæmper, der kan holde til. Det, der er svært med det her, det er jo at lave det i et stykke. Det er jo meget nemmere at tage et rør og samle den af én komponent, end det er at lave så langt og dybt et hul. Ja. Og det er jo temmelig langt bagkammer, der sidder her på, og der er jo massevis af volumen i det bagkammer her. Det er blandt andet en af de fordele, vi har frem for mange andre lyddæmper, at vores bagkammer har en større volumen. Og det vil sige, at det tryk, du opbygger inde i lyddæmperen, det bliver mindre på den samme kaliber, kan man sige. Og det vil sige, at den slipper gassen langsommere ud af hullet i den anden ende. Og det er jo lige præcis det, man gerne vil. Nedsætte hastigheden på gassen. Gør det nu langsommere, du kan gøre det, nu bedre lyddæmpningseffekt får man.
Enheden er skruet sammen, spændt fast. Og enheden består af... moduler, der er skruet sammen, som indvendigt har en rustfri stålkonus, der skræller gassen af. Og det vil sige forsinker gasudslippet igennem mundingen. Lyddæmperen består altså af et bagkammer, et forkammer, en hel række moduler og en endeflange. Det, der er rigtig lækkert ved vores system her, det er, at selve den stålindsats, som bliver skruet fast på pipen, den har en god flade her. Pipeflangen kan stå på. Derudover så går den ind og bliver omstøttet i det første modul. Det betyder i praksis, at du kan, når du skruer den sammen, sådan der, så er stålbøsningen ind og bliver omstøttet i det næste kammer. Nu har vi en riffelpipe her, som vi har lavet med et gevind på, hvor vi har slebet en wolframstang, der passer i hullet. Som I kan se, det er en stempel. Den passer simpelthen med nul tolerance i slup. Nu kan vi se herude i forenden, at den ligger med luft hele vejen rundt. Det vil sige, at kuglen kan nu ikke komme op og ramme. De her, de bruges så til forskellige kaliber. Det, der er fordelen med det bøsningssystem derhenne, det er jo, at man kan jo godt forestille sig, at man er ude på jagt, og lige pludselig så vælter riflen. Nu er riflen væltet. Lyddæmperen, er den så blevet skæv? Det er jo det, der er det store spørgsmål. Og i den her situation kan man se, at hullet sidder fuldstændig i midten, og du kan uden problemer foretage det skud, når du skal skyde det. Havde vi ikke haft den dobbeltstøtning af bøsningen derinde i, så vil lyddæmperen have kunne gride sig. Det vil sige samlingen imellem pibe og lyddæmpergevind havde taget hele slaget. I stedet for har man lagt slaget herud. Og det gør lige pludselig, at den her del er meget mindre påvirket. Og du har en meget bedre og sikrere opsætning på dit våben. Det eneste, jeg vil sige, man skal passe på, når man skyder med lyddæmper, og vi kun kan sige for få gange, det er, at når man skyder med lyddæmperen, så skal man huske at efterspænde den. Rekylen ved drejeriflen. Vi har lagt en skrå flade ind, der gør, at den skal spænde på. Men i og med, at en lyddæmper i kaliber 30 for eksempel både kan bruges til en 300 Blackout, der næsten ingen krutter i, og til en 300 Winchester Magnum, så vridningsmomentet er jo meget, meget større på en 300 Magnum. Så vi er nødt til at lave en median, der gør, at man kan bruge den til det hele. Og derfor skal man, efter man har skudt et skudserie på 5-10 skud, lige mærke efter, sidder den fast. Hvis man ikke gør det, så kan følgende ske. Nu har du din lyddæmper sat på. Det her er en pejling på, hvad der sker, når man løsner lyddæmperen. Og lige pludselig, så er det synligt for enhver, at den her lyddæmper vil blive ramt indeni af riffelkuglen, hvis man ikke har spændt den på flange. Det vil sige, først i det øjeblik, hvor man retter den ind, og den rammer flangen, der sidder den i midten. I dag kører vi vores primære produktion i det, man kalder kaukasisk valnød. Eller tyrkisk valnød. Og det kan komme fra Iran, det kan komme fra Tyrkiet, det kan komme fra Syrien. Men de lande omkring Sortehavet. Det er træer, som i mange tilfælde er mange hundrede år gammelt. Og nødeproduktionen er begyndt at gå ned.
Et valnødtræ giver omkring 20.000 nødder om året og har en temmelig høj høstværdi for dem, der ejer træet. Typisk set så kan det være ligesom et aktieselskab, et træ, og der er måske 4-5 familier, der har andel i det træ, hvor man så deler, hvad skal man sige, rovet eller høsten hver år. Så det er en enormt svær vare at få fat i. Derfor sidder handelen på ganske få mennesker. Og typisk er det tyrkere, der har haft traditionen, at de har ikke været lukket ned handelsmæssigt. Og det vil sige, at de har fået varerne ind fra andre lande, og så distribueret det ud til resten af Europa og verden. Grunden til, at man anvender den kaukasiske valnød, det er, fordi træet er meget homogent. Det er ensartet igennem træet. Det er ikke nullet, som vi kender det fra andre trætyper. Det er næsten ligesom at skære i hårdt smør, men utrolig stærkt. Og i mange situationer også let i forhold til andre typer trætyper, sorter. Porestrukturen i den europæiske eller kaukasiske tyrkiske valnød er rund, hvor i den amerikanske valnød er oval. Og det vil sige, at du har et mindre porehul i en europæisk type valnød, end du har i en amerikansk valnød. Derfor vil det typisk være mindre modtageligt over for tryk og skrammer end den amerikanske. Når vi producerer skæfter her på Schultz & Larsen, så sørger vi for, at der er så få opstillinger på skæfter som muligt, for at få kvaliteten så ensartet som muligt. Vi møder jo ind klokken 7 om morgenen. Og starter dagen ud med en kop kaffe, hvor vi lige får talt sammen og set på, hvad er det for nogle opgaver, vi skal have løst igennem dagen. Derefter der bliver opgaverne så fordelt på de personer, som skal tage sig af dem. Der kommer relevante spørgsmål til processerne. Hvad er det, vi skal være opmærksom på? Er der noget særligt, vi skal have gjort med det her? Så runder vi den af, og så går folk egentlig til deres arbejde. Og så kører man egentlig på til klokken 9, hvor folk kommer ind og får sig en kop kaffe igen. Får en hyggelig snak, får snakket om, hvad er det for nogle opgaver, man måske skal have noget hjælp til. Og så går folk jo igen på deres poster og kører egentlig produktion, samling, kontrol af emner, indtil klokken den er 12, hvor vi så mødes igen til frokost. Får noget mad, snakker om løst og fast, griner hinandens Facebook-videoer og så videre. Og runder også lige det arbejdsmæssige af, hvad er det egentlig, hvis der er nogen, der står og skal have noget ekstra hjælp, for at de ikke skal stå og komme bagud. Så fordeler vi lige om, hvis der er nogen, der har brug for en hånd et sted. Altså, det er utrolig vigtigt i vores team. Vi hjælper hinanden rigtig meget. Der er ikke nogen, der slipper for at lave noget, eller der er ikke nogen, der er for fine til at lave det ene og ikke kan gøre det andet. Altså, vi hjælper hinanden med alle opgaver, og det er egentlig det, der gør, tror jeg, at vi har et så godt team, som vi har. Jeg har et virkelig, virkelig, virkelig godt team af medarbejdere. Det er folk, som har arbejdet her i mange år, hvor mange har været med i udviklingsfasning, i fintrimning, i produktionsmodning af komponenterne. Det gør, at medarbejderne ved, at detaljen den er vigtig. Og det er sådan noget, man har brug for, når man vil lave noget, som er bedre end bare gennemsnittet. Jamen, vi kan jo forvente en virksomhed, som har en hel masse tradition med sig, som vi naturligvis vil holde fast i. Men vi er bestemt heller ikke blinde for, at der er en anden verden derude, end den, som vi leverer til i dag. Der er en masse unge mennesker, der har en stor nysgerrighed på nye materialetyper, nyt udseende osv. Og den del, for at Schultz & Larsen skal kunne blive 125 år ældre igen, så er vi nødt til at have fat i nogle af de mennesker. Og vi er nødt til at dyrke dem og egentlig se, hvad er det, som de gerne vil have, hvad er det, som de kunne tænke sig at få. Og ikke kun hænge fast i vores traditioner, men også at kigge fremad og så se, hvad er det, hvor den kunde, som bliver født i morgen, hvad vil han have om 15 år? Og det er jo kunsten, som jeg ser det i Schultz & Larsen regi i dag.
levere en kvalitet, som er uomtvisteligt god, men samtidig kigge på nye materialer, nye produktionsmåder, der gør, at vi også er up to date med de kunder, som der kommer om 10 år, om 15 år.